Den seneste, der er kommet 2010. 3 år, 9. Vi kan huske, at dengang der havde vi mindre børn, i hvert fald end vi er i dag, og meget travlt. Så nu vil vi synge en sang, der hedder Det er bare for meget, og det gør stærkt nu. Vi løber, vi farer, vi drøner af sted. Vi prøver at indhente tiden. Det er utopi at få tankerne med. At leve, hvor vi gør om siden. Vi snorer som toppen, det hele det flyder. Sammen i hovedet og slet ikke nyder. Den karuseltur, hvor bukserne ryger. Det er bare for meget. Kroppen, den fyldes af adrenalin. Ligesom den gang, vi blev jagt. Hvad sagde vi til jer, kun i fedtets ind? Dreng, når du bliver slappet. Vi genkender sagernes krummede buer. I køen berettet, når sjælferne truer. Når bunkerne vokser, og ungerne skriger. Det er bare for mig. I weekenden der, hvor vi skal puste ud. Og hvile og komme til kræfter. Der lapper vi kun på den tyndslidte hud. Og ser om facaden den hæfter. Den kan koppe af, og den dybt gennem næsen. Så lungerne de fyldes op med en væsen. Når man står i lort op til begge ører. Det er bare for mig. Når strømpen bliver fundet på fryserens bund. Når tasken bliver lunet i ovnen. Når barnet bliver luftet, mens datterens hund bliver puttet og vundet i vognen. Så er det på tide at kræve tilbage den gang vi kunne ligge i timer og dage med hånden bag nakken og glo på en sky. Men vi løber, vi farer, vi drømmer afsted. Vi prøver at indhente tiden. Det er utopi at få tankerne med. At leve må vi gøre om siden. Vi stamper i jorden, vi banner og turer. Banker med fingeren på vores ure. Sekunder vi tækker, mens livet det går. Det er bare for mig. Ja. Tak skal I have. Jeg vil sige, at grunden til det koncept, at I ikke præstiller radio, kom fordi han er svært. Bukserne ryger. Det kunne bare synge, når bremserne ryger, men altså, det kunne ikke komme fra. Så der ikke er sagt, men altså.